Molly, skal du have en gøde? Skal du have en gøde? Skal du have en gøde? Så kom med, Molly. Ja, skal du have en gøde? Ja, det skal du da. Ja, det skal du da. Skal du have sådan en her? Værsgo. Kom, Molly. Så lige så lige. Hej, Molly. Smager godt, Molly. Smager godt. Godt. Så Molly, hvordan gør det? Nu er du væk. Molly, der er ikke mere? Eller der er ikke mere? Nej, der er ikke mere. Det var godt det der, ikke også? Yeah. Ja. Tak, Molly.